Formel 1-manér, speedet stop, og der kommer det gule, og så er der rødt lys, og vi er afsted. Og Holger Helle får en glimrende start, men han er som sagt også, der er lidt tørre herinde på indersporet, der er på ydersporet, men det er måske ikke outsider, men chanceløs mod Henrik Lundgaard. Men som sagt, det har jo vist sig før, at uheld er ikke helt herre over sig. Det bliver spændende at se. I hvert fald er det jo Holger Helle, der kommer først rundt, men han har også kun kørt en kort. Så meget galt. Denne gang, nummer 24, Kim Jørgensen vinder. Så kan jeg se, at vi har Jens Christian Jensen, start nummer 14 afsted, mod nummer 21, Henning Madsen. Og her fik vi så, i Krav afsted på en lille bane, og svenskeren på den yderste bane. Det skal blive dejligt at se en svensker. Lad os håbe, han holder sig i sporet med den brede kørsel, som vi glæder os til at se. Og det gjorde han også. Men Ildbag vinder med ganske få meter foran start nummer 11. Ja, alle knæ gælder. For mig så det ud, som om Holger han benyttede sig af et lille handicap. Han mente, han var handicappet og skulle bruge. Det passer. Ja, han klarer også herinde, kan vi høre. Ekstra farver, og det er det jo også, som man har lov at være glad. Det er Jans sidste løb i denne bil. Jan vinder sin heat. Og så kommer Holger Helle. Venstre Johan Fien. Samtidig i starten. Lundgaard og Sten Andersen. 2 tidligere Danmarksmester i hver sin gruppe. Mazda 323. Det skal vi huske 0-1300 bilerne, og det er altså nu. Og jeg kan se, at publikum hæpper. Det ser måske spændende ud. Jeg kan ikke se det nu. Du kan se, det er meget, meget spændende. Lundgaard vinder med ganske få meter foran Sten. Og så kommer der grønt lys. Og her igen kan vi tydeligt se, at firehjulstrækket betyder altså lidt, når man skal i gang, når der er fugtigt hernede. Så har vi Per Hov forbi. Han har været ude på den lille bane, og nu skal han ud på den lange. Og her har vi så Sten Andersen. Her har vi Svende på. Her kom Per Hov. Og Henning Pedersen afsted mod Janne fra Sverige. Skifter behændigt side, helt korrekt kørt. Og her starter nummer 11. Vinder altså foran Henning Madsen. Her er vinderen her. Han går selvfølgelig til finalen. Og det er som sagt gruppe A mod gruppe N.
Det skal blive spændende at se. Jeg er sikker på, at Peter René gjorde, hvad han kunne. Altså en moderne bil mod en gammel bil, bagtræk mod forholdstræk. Og mens de to kompetenter her i finalen op til 2.000 kubik kommer afsted, har jeg fået besked. Inden vi får Jan Morten og Lundgaard på banen, så skal vi lige have den nykårede Danmarksmester Peter René på banen, hvor han vil give en køretur til direktøren for Nissan. Og her er det så en finale for Michael Eriksson fra Sverige. Og så er vi klar til dagens sidste finale. Henrik Lundgaard foran Danmarksmester mod Jan Morten, nykårede Danmarksmester og Jan Morten. Og det er absolut sidste køretur i for. Her til starten. Side på rigtigt tidspunkt. Ja, hvis man ikke kan se Jan Mortensen, så kan man ind på banen. Og den hurtigste tid, han har selv, den er på 1:17:95. Og på indersport, og mangler kun den korte tur. Henrik Lundgaard kan få lidt oprejsning i dag, hvis han vil karriere af med endnu en sejr her i Minsex Rallymaster 1995 i gamle Rand Rundskov. Og det bliver spændende at se. Her kommer Jan Mortensen. Og 25 meter foran Henrik Lundgaard. Jan Mortensen, ganske flot kør. En masse præmieoverrækkelser. Sådan, en rigtig vinder modtager hyldelsen fra et begejstret publikum. En værdig sportsmand siger tak efter 27 år i den rallesport, som han har domineret helt fra sin første spæde start med teknobilerne.